Velkommen til Kunstkalenderen. Hvad er egentlig en rigtig hammershøj? De fleste vil nok sige sådan lidt grålig, tåget, melankolsk i stemningen og dyr. Men nu var det jo sådan, at der var mere end én hammershøj. Wilhelm Hammershøi havde en bror, Svend. Han er vel også en rigtig hammershøj. Hvad lavede han? Svend var jo også en rigtig hammershøj. Og han er jo en efternyler i familien, han kommer noget senere, cirka 9 år yngre end Wilhelm Hammershøi. Men bliver jo lynhurtigt en model for Wilhelm. Og det ser man også på det her fotografi, at Wilhelm er i gang med at tegne, male Svend. Svend bliver også uddannet både på Teknisk Skole, hvor han har Holger Grønvold som en af sine lærere, som jo også i sin tid underviste storebroren. Han kommer på akademiet og også på Kunstnerens Fri Studieskole under Zahrtmann. Det fokus, han har, er med afsæt i historien, historiske bygninger. Her er det runestenene fra forhallen på Nationalmuseet, og her er det Koldinghus. Og ligesom broren arbejder han ofte med, at træernes netværk flettes ind og bliver et fint modspil til lidt mere firkantede bygninger. Svend blev en meget alsidig kunstner og forholdt sig ikke udelukkende til maleriet. Han blev en af tidens store formgivere og får lavet en lang række meget, meget fine værker, både fra det kongelige porcelænsfabrik, og her har han jo skabt nogle ting hos Kæler. Og får også et ret forrygende samarbejde med en guld- og sølvsmed i Kolding, nemlig den legendariske Holger Køster. Og det, der er flot at se, er jo, at naturen ligesom smelter ind i de her værker, lavet af sølv. Han får også en stor glæde og forkærlighed for England, og tager derover igen og igen, ligesom brugeren jo også var meget glad for England. Og det er historiske bygninger, og han får jo skabt en meget, meget eventyrlig stemning. Så på spørgsmål om, hvad er egentlig en rigtig hammershøj, er det også interessant, at de faktisk jo har malet nogle af de samme steder. Og hvem er hvem? Nej, det er Svend, der har malet her, og her har vi så Wilhelm Hammershøis værk. Det er det samme motiv, men der er jo forskel. Der er altid noget. Der er aldrig ingenting.